One long. In connector. One down. One out long. Two connector. One lit. Nice, one more connector. Der er en til connector. Last guy was connector. He can come ladder room or connector again. Plant bomben, bro. Did I have bomben? Ja, for mig. Og han ikke kunne se mig en faggot. Han er der. Kan han ned på side? No, man! Stop play time. LOL. GG. Jeg er global! Oh my god, global elite! Jonas, jeg fik global på det der. Jeg sørger. Ja, global elite! Oh, bro! Nå nej! Det er det vækler! What? Hvad? Ærligt? Du gav mig lige global elite. Det ved jeg godt. Det var klart noget af mig, det der. Jeg går op og giver mig op ved latteren. Stop og kigger op. Ja. Og jeg slap af, mand. What? Det er på grund af mig, så... Carry. Global? Fuck, Man skal ikke være stolt af, at carry af mig. Nu ser folk mine lortesko, når jeg gemmer det der billede. Kan jeg komme med global account? Global elite! Nej, vi mangler kun 3. BT, Søren og Butcher. Det er de eneste 3. Jonas har på hans smøf, der har han global. Ja, det tror jeg. Jo, men det var sådan noget. Wow! Hvorfor kunne du ikke? Først igen så. Der er det.